Velkommen til Hashtag Sport Fyn med magasinet Abildtrup og Rasmussen. Og live, vi er lige stort set arriveret, akklimatiseret fra pokalfiaskoen med OB i Fredericia. Ja. Den sender stadigvæk efterdønninger igennem Ådalen, tror jeg. Men yeah. Først og fremmest skal vi jo også se frem til fredagens Superliga-kamp i Sønderjyske. Man skal altid se fremad, når noget er gået skidt. Ja. Men altså, vi skal jo ikke være bagkloge og sådan noget, men den formede sig lidt, som man kunne have frygtet. Ja. Altså, hvis man virkelig skulle... Det er jo det, vi taler om før kampen, ikke? Kan OB bryde det der Fredericia-forsvar op, som Uwe Petersen så dygtig har parkeret? 3-5-2-forsvar, ja. 3-5-2, hvor der ikke rigtig er nogen steder at spille den hen. Ja. Altså, OB forsøgte så at spille og spille, og det gjorde de flot, og de fik også nogle chancer. Men så sidder man der og tænker, ja, hvis de kan score på dem, så plejer det at blive straffet jo. Ja. OB havde masser af spil, men man kan sige, at det er for et Superliga-hold, det bør man kunne have mod et første divisionshold, men fik ikke skabt noget for alvor. Og jeg synes også, at spillere som Sohoa og Emil Larsen fik for lidt ud af alle deres blandende boldbesiddelse. Ikke? Ja, det må man sige. Rasmus Falk var heller ikke skarp nok. Emil Larsen spiller flot ude på banen, ikke? Men så lige den afgørende situation, hvor Fredericia kommer foran, der løber han altså ikke med sin mand, Nikolaj. Nej. Hvad hedder han? Haraldskær. Ja. Haraldskær. Nikolaj Haraldskær. Haraldskær. Og da Kirkskov så heller ikke også... Ja, han bliver snydt af Dennis Søe, så er der pludselig i overtal, så kan spille din bagud og kommer foran 1-0. Ja, så kan du også sige ved 2-1, der sker lidt op foran OB har bolden, men bliver brudt, som det hedder på moderne fodbolddans. Det hedder bare, det er virkelig bare at tabe bolden op på den anden halvdel. Ja. Og så bliver de fanget i kontra. Og det er måske også, man kan også måske sige, jamen, hvorfor er det? Selvfølgelig vil OB gerne score i den ordinære tid, men skal man satse hele butikken for at gøre det? Det skulle man så ikke have gjort. Nej, og komme til at stå 2-2. Nej. I hvert fald var det dygtigt at skifte Oliver Feldball ind, set med Fredericia, ja. Han lavede den afgørende. Der må man jo også have lov til som neutral fodboldelsker, det kan man jo have lov til at være en gang imellem, at sige, der viste Oliver Feldball, der satte han alt sammen. Ja. Vi har altid vidst, at han kan den der finte, den har han lavet 2 millioner gange. Men i næste moment, siger vi her, der flår han lige med højrebenet. Det er faktisk kunst, det han laver der, hvor han sætter Lasse Nielsen. Som hvis nok er hans dårligste ben, så man siger, påstår, han er næsten lige så god. Man kan sige, at i det øjeblik, der gør han alt det i karrieren, som han har let efter mange gange, men han har stadigvæk haft en nydelig karriere, det må man sige. Men det er Brent McGrath, det er jo ham, der sætter ham op. Han laver også en fremragende vending på Diarra, og så har vi bladen. Ja, og sådan er det jo i fodbold, når der er altid nogle fejl et eller andet sted i forsvar. Spørg Wolfsburg-forsvaren i går, der er jo Lewandowski scorer 5 gange, der kan man jo vælge at fokusere på alle de fejl, der bliver lavet. Ja. Men det er jo stadigvæk, boldene skal sparkes ind. Ja. Altså alt, hvad han rører ved, sparker han jo ind. Ja. Det kan jeg da nævne mange i går i Fredericia, der ikke gjorde. Ja. Altså, og det er jo det, der er, det er en klasseangribers bedste våben, det er jo, at han scorer på det hele. Han kan tage initiativ. Og han kommer ind i pausen, hvor de jo bagud 1-0. Ja. Og er vel dårligt akklimatiseret, før han så har scoret 5 mål. Men hvem skal så tage initiativ på fredag i Sønderjyske? Nu er det jo en helt anden udfordring. Vi skal stadigvæk huske, at OB er startet habilt i denne sæson her i forhold til de andre. Det ligger nummer 6. Nummer 6 med 13 point, og Sønderjyske nummer 4 med 15. Ja. Altså 15, altså Sønderjyske er jo i virkeligheden, det er jo næsten altid en successtor, uanset hvordan de spiller. Ja, de skal bare overleve normalt. De skal bare overleve, men når de så er med i toppen, så er det jo endnu ved. Altså, de har jo fået den nye træner, Jakob Mikkelsen, som er... Fra Skive. Han er i virkeligheden tyndring. Oha. Og hvor kommer man fra, hvis man er tyndring? Ja, det må være tyndere. Ja. Det må være tyndere. Og han har jo så løftet dem endnu et niveau, og har hentet en spraglet masse af spillere fra Tanzania og Uganda, og jeg ved ikke hvad. Jeg tror, han har været assistenttræner i Tanzania. Ja, de må have et godt netværk, som det hedder på moderne dans, dernede i Haderslev. Det har de gjort i flere år. Jeg har fundet en, der hedder Emmanuel Okwi, som har spillet i Simba, og det er ikke noget fra Løvernes. Det er ikke fra Løvernes Konge, det her, men i Tanzania. Okay. Det er ikke en klub, jeg kender indgående. Men det er, fordi Mikkelsen vist også har været tanzaniansk landstræner. Ja, U19-landstræner og assistent for Kim Poulsen. Det er korrekt. Det er den, der træner Silkeborg. Ja. Det betaler sig stadigvæk at komme ud i verden, man får netværk. Ja, og de tør godt binde an med nogle afrikanere. Det er OB jo gået væk fra, og det er alle ære værd med det. Altså Silas Songani fra Zimbabwe, Guirá, Burkina Faso. Ja, det er fantastisk. Og så har de hentet Joao Duarte Pereira, og det lyder portugisisk, og det er det også. Han har været i Vejle og Nordsjælland. Det er sådan, og det sætter de så sammen til et klassisk sønderjyske kollektiv. Hvad har de ellers af de kendte navne stadigvæk dernede, som klinger af ringrider? Jamen altså, Johan Absalon er vel en spiller, der har et niveau, som han havde, dengang han var i OB. Ja. Altså, det er virkelig en mand, der river forsvar op med rode med hans dynamiske løb. Og går man sådan ned fra Flemløse på Vestfyn? Flemløse på Vestfyn. Ja.
Jamen, de har jo så hentet Thomas Dalgaard også, som ikke var nogen stor succes i OB, men han scorer jo altså i Sønderjysk, så vidt jeg kan se. Absalonsen, der startede sin karriere i B13, det skal vi lige have med, sammen med Jonas Boring. Og Martin Vingård, som 16-17 år. Den gode overgang. Havde de den i 13. De rykkede ud af første division. Ja. Jeg så dem i øvrigt tilfældigvis på Fredericia Stadion. En efterårsdag, de var ved at rykke ned, men der var lige de der tre drenge, der poppede op. Ja. De kunne have været plukket, de blev landsholdsspillere alle sammen. Så de er der jo en gang imellem, de her spillere. Ja. Er han stadigvæk skarp, Absalonsen? Han er meget skarp. Ja. Han servicerer jo også ofte Tommy Beckmann, og han, kan, altså, han var slet ikke med i går. Ham har vi helt nævnt. Han var slet ikke med forrige gang mod AGF, tror jeg heller. Nej. Det skal jo siges, at de mod Vejgaard. Sønderjysk vandt 3-1 over Vejgaard i pokalturneringen. Hvor ligger det henne, Vejgaard? Jamen, det ligger jo heroppe i Aalborg og sådan noget. Det er noget centrum. Ja, sådan noget. Og det er jo Danmarks Serieklub, og der havde Sønderjysk jo kun... De har skiftet ud på 6 pladser. Okay. Så de har jo sparet nogle af de giftige folk, ikke? Altså, de kom godt hjem fra Aalborg og brugte ikke så mange kræfter. Nej, de gav blandt andet debut til endnu en eksotisk mand. Altså, han er godt nok fra Holland. Case Lauks. Lauks? Ja, nu håber jeg har sagt det rigtigt, fordi det ligner noget, der hedder Lukic eller sådan noget, men det er, jeg har lige hørt, at det på flamsk eller nederlandsk. Case Lauks. Det er imponerende sprog, må jeg sige. Han kommer fra Videoton i Ungarn. Som var vist i kvartfinalen i 80'erne mod Manchester United. De var fremme på et tidspunkt, jeg har set udefra på pustanden i det fjerne Ungarn. Jeg har set dem på tekst-tv imellem dengang, det kan jeg godt huske. Så du mener, at Sønderjysk stadigvæk har et slagkraftigt hold? Det mangler selvfølgelig Bjørn Poulsen, vil jeg mene, som er røget til Esbjerg, ikke? Ja. Men der har de jo blandt andet Søren Musman og Pia Kanstrup holder det sammen. Og så har de jo skænder på mål. Nu har jeg lige samlet noget op, det er ved at falde fra en anden, fordi det er helt fra 68. Dette er Erik Dyreborg, som senere bosatte sig fra Næstved. Målkongen fra Næstved scorede 5 mål i Norge på forsiden. Og her kan man jo se, at... Hvad hedder den målmand, han scorede på? Kjell Kaspersen fra klubben Scheidt i Oslo. Vi hører det senere, eller en datter, der vist blev natklubsanger ind, eller tv-stjerne i Oslo. Men det er en anden sag. Og her kan man se, at Haderslev, som det hed dengang, spiller i kreds 3 i Danmarksserien. Det er sådan en gammel... Det er før internettet kom og alt det andet. Dengang det hele var nemmere. Også der var før sådan... bogbindingens tid, kan jeg se. Ja, så det kan være, at vi skal have en bevilling her. Der spiller de i kreds med Aarup, Binger 9's andet hold, Binger 13's andet hold, Kalundborg, M. Middelfarts første hold, Næstby, Næstved, Ringe, og så Velo. Velo, hvad er det for noget? Ja, det er noget Lolland Falster. Det er den anden klub i Nakskov. Det er ikke nogen knallert, men det er... Det er Så der var de nede på det niveau. Og man kan også sige, at senere har de i 1981-82, der er de stadigvæk oppe i... Danmarksserien her med klubber som Marienlyst og Skamby Boldklub fra Nordfyn, som røg ud i denne sæson efter et langt eventyr. Så det er jo en klub, der virkelig har, det her det er 81-82, det er en klub, der virkelig har er steget op i hierarkierne, det sker i starten af 90'erne, med en ung Paul Hansen som træner. Paul Hansen, som jo var ekspertkommentator til kampen mellem Fredericia og OB. Ja. Og i starten af 90'erne, der kunne man se Haderslev komme ned og spille Danmarksseriefodbold i Ådal med OB med spillere som Carsten Detlevsen, den store Bjørn, der tidligere også var dørvogter på Buks Vinstue i Haderslev, det kan jeg, har jeg selv mærket stort set. Og Lars Mini Hansen og målmanden Jesper Mortensen, som vist var bankmand. Thomas Dabelsten fra Nørreby. Ja. Der begyndte de at vise tæller mod, mod OB i Danmark. Det var altså hele Danmark selv. Og så begyndte de at stige op. Og... Jamen, de har virkelig, jamen, de er jo en fast størrelse i Superligaen nu. Ja. Altså, det er jo næsten bekymrende, at de ikke er i en eller anden form for nedrykningsfare. Men, det er de jo så ikke. De hænger sammen som... Det er jo lige før, man skal sige, at de er svag favorit med OB nu. Jamen, det bliver man nødt til at sige, fordi OB har haft den 6. kamp på 3 dage. Og for Sønderjysk er det så den 3. kamp på 7 dage, men de har haft en noget nemmere pokalmodstand. Ja. Men nu kan OB jo bringe nogle nye, friske folk ind. Nu kommer anfører Hallgrímur Jónasson tilbage. En islænding, det er dejligt. Endnu en islænding, Ari Skúlason på venstre bak. Jeg overbeviste om, han starter på den plads. Mohamed El Makrini, som jo fylder meget, kommer også ind på den centrale midtbane. Ja. Og så vil Anders Kåge helt klart ikke starte på bænken, men på holdet. Ja. Hvad med Emil Larsen? Tror du, han starter ind eller ej? Det kan man ikke. Det er, så vidt jeg lige kan hurtigt regne ud, så bliver det kommet til at stå mellem ham og Mathias Greve. Ja. Du får måske lidt bedre, nogle bedre tekniske detaljer frem efter Emil Larsen i forhold til Mathias Greve, der til gengæld er mere disciplineret. Nok vi har løbet med Hagelsk her i Fredericia. Så det kan man spekulere over helt frem til fredag aften, hvor kampen spilles klokken 18.00. Ja. På Christiansfeldsvej i Haderslev, så vil jeg huske. 18.05, der har lyst til at se et rigtigt brovallerslag, som vi skrev i gamle dage. Ja. Vi glæder os.